Dansk eller engelsk? Dansk. Hey. Moin. Ja. Total standard. Jeg fader lige området lidt mere rundt om. Yay. What a hangover. Okay, så det skal... Ja, okay. Hvad er copyright? Vi skal sidde og synge hele tiden. Vi skal sidde og synge hele tiden. Ja. Det var hele vejen rundt. Det er det nemmeste, hvis du laver hvordan du har taget først. Var det forkert? Det er fandme godt. Ups. They remain secret. They are the secret blueprints. Udlægger meget sådan det hele ned. Hvilken tegning? Oh shit, der er vand ud af hele, vand ud af hele. Ja, vand. Yes. God, yes. Vi kan lægge dobbelt af. Det er fandme godt, når arbejder 2 mand på en væg på en gang. Så tænker de andre, har du ikke tegnet? Nej, jeg har den ikke åben lige nu. Det er bare Morten lige pludselig. Eller det vil sige, jeg sendte den til Morten, og så slettede jeg simpelthen bare filen. Det kunne du godt finde. Det har jeg så ikke lige gjort den her gang, men Hvad nu? nej. What? What? Steff, hvordan vil du gerne have tegnet egentlig? Så det skal være Jeg tænker på, skal de gå ind af sådan her? Skal de gå ind af? Nej, det skal gå ud af selvfølgelig. Fuck, det er svært med det her. Ja, Martin. Not going to comment further on that. Jeg har ikke sat den til. Yes, blowjob. Genialt. A job is a job. Og det er jo... Nikolaj. Skal vi nu have en hippiebo? Nej, det er skelet til taget, ja. Så er det nemmere at bygge efter. Er du sikker på, at det skal se sådan ud? Spørg Steffen, det er ham, der bygger, eller ham, der har grundidéen til det. Er der ikke sådan noget, du tænker? Nå, se. Jeg er ikke helt dum. Nå. Dejligt. Det er altid noget.
Ej, du er dygtig. Ja, det kan vi også godt gøre. Hvis det er forhøjske midtersektion var, det skal vi lige finde ud af, sådan så vi kan få bygget det tag her ordentligt. Hvad for noget? Ja, den midterste del af bygningen. Hvad er nu galt? Helvede Martin, hvad er det du laver? Hvad er nu galt? Jeg har ikke gjort en skid. Hvad laver du? Du ødelægger den. Skal du bygge ordentligt for helvede? Hvad kan du godt? Kan du ikke tale svensk? Vi skal tale tysk. For helvete. Har du tyggegummi i halsen? Det skal vi begynde at snakke russisk og sådan noget. Ved du hvad, vodka det er endnu bedre. Rusland. Fedt. Ellers så skal du bare have Nikolaj. Jeg bliver venner med en grovært. Modern Warfare. Spiller du ikke også Modern Warfare, Nikolaj? Jo, jeg har alle. Så kan du bare kende ham. Jeg tror faktisk, jeg har dem alle sammen. Så, men jeg tænker, at det måske være bedre, hvis vi... Okay, jeg nailer taget. Han tager dit tag. Kan du gøre det? Han nailer det. I stilings. Jamen, jeg tænkte bare på, hvordan du vil have det til at gå, men... Jeg kan se, du allerede har planlagt det lidt. Nikolaj. Hvad har du lavet, Martin? Skal det meningen, det skal gå den vej indad? Hvad har du lavet? Hvor? Er det meningen, det skal gå sådan her? Det skal gå indad imod hovedbygningen, ja. Sådan der, på den der måde. Martin, du er fuld. Martin, go home, you're drunk. Det er fandme godt. Ja, skal vi se, hvordan du bygger det til. Lavinen noget? Steff, jeg tror, du har lavet en fejl et sted, fordi... Nej, prøv at høre, det er dig, der har lavet... det er fordi det ene tag, det er anderledes bygget end det andet. Jeg kan godt se, hvorfor. Ja, men jeg kan ikke se hvordan, fordi det hænger ikke sammen. Så, Eller... ja. Ej, det kan du ikke. Nu river det her side nu. Ja, prøv den. Martin, den er bare for helvede. Vi skal rive ham ud af den. Nej. Problem? Jo, kun hvis man har min snor. Nikolaj, det er for højt. Hvad? Du har lavet en fejl, det er der, den skal gå til. Den skal ikke gå højere end dertil. Din bøf. Nej, det vil sige, at Steffen ikke har bygget det højere, det er derfor. Ja, din bøf. Så fikser det. Okay, Ketchup. okay, hotdog. Ord, jeg kan ikke finde på nye ord. Det er sådan lidt svært. Jeg tror overbogen er de fleste. Hypocrites. Det ser interessant ud. Det ser interessant ud. It's a overhang. Whoa. Nej, it's a overhang. It's a hanging. It's hanging overhang. Ja, jeg skulle til at sige. It's like a drunk beaver.
Jeg sagde beaver. Er han ikke også en bæver? Jo. Nej. Jeg skal heller ikke holde i ham. Jo. Jo, og hun er jo lesbisk. Ved du hvad, det er rigtig godt. De kan ikke dansk. Eller jo, nogen af Jo, der er mange danskere, der også er Beaver-fans. Ved du hvad, jeg kan huske nogen fra folkeskolen. Ja, Nå, ja, den har jeg hørt om. den så jeg godt. Så. Ja, der var noget med, at der var en danskerfest. Nå. Ja. Jeg ved ikke rigtigt, hvad det hedder. Hvad er der nu galt? Vi lavede dobbelttag. Jeg lavede dobbelt tag. Ved du, vi bygger lige en mansion, så bygger vi tag oven på den mansion. Vi bygger et mansion oven på et mansion. Og så tager vi et mansion og bygger ind i vores mansion. Hvor skal der så være tag henne? Højere endnu. Hvad? Fint. Steff, de målinger har du sat op, de passer ikke. Ja, men de That's what she said. That's what she said. de sidder til. Yeah. En eller anden dag. Så må du bare lave det ordentligt næste gang. You need a marriage advisor. Det ved jeg ikke. Hvad skal du bruge? You need my services? Okay, find ud af at få bygget det tag der, eller er det for besværligt for jer? Ja, vi arbejder på sagen. Vi er ikke dumpapper. Vi er dumpapper. Professionelle dumpapper. Jeg er en professionel dumpap. Det må vi håbe, han gør. Ved du hvad? Nå, jeg troede du sagde Mortain. Ja, han hedder Mortain. Mm. Ved du hvad, det er et godt nickname. Okay, det passer det du har målt op, Steff. Skunk. Beach. Jeg skulle jo bare sikker. Jeg ville bare lige være sikker, for du plejer at lave fejl. Why do you doubt him? Okay, det er godt for vores viewers, at jeg ikke kan se tegningen, fordi at... Nej, men det er bare fordi, det ligner virkelig ser Mickey Mouse ansigt. Fedt. Det er da bare sådan, det skal fortsætte. Ingeniører, der arbejder med Mickey Mouse ansigt tegn. Bagperron. 12 meter. Dobbelt så høj som den, I er i gang med at bygge nu. Det slår stadigvæk ikke den kirke, jeg byggede her sidst. Jo, bare kør den der lige så langt. Den er alt for høj, faktisk. Jeg blev nødt til at gøre den større end alle de andre bygninger. Hvor lang skal den her være? Den er gigantisk egentlig. Hvor lang skal den være? Ja, selve hovedbygningen. Den, som jeg står ovenpå lige nu. Ja, hvor lang skal den være herudaf? You make no sense. You make no snakes.
Nej, jeg gør ikke. Hvorfor? Jeg kan vel ikke sådan se sådan hvert her sådan helt sådan på samme måde. Jamen, så går jeg udenfor. Martin i slåskamp. Det går aldrig rigtigt. Nå. Men hvad? Jeg kan ikke disse mig selv. Det var forkert. Nej, jeg fik det ikke før, vel? I love vodka! Skal vi ikke have sådan et kæmpe hul et eller andet til at bygge et eller andet? Skal vi ikke have sådan et kæmpe vindue et eller andet, hvor du har sådan en 4 af dem her et eller andet? Hvor der er sådan 4 huller et eller andet. I den her type. En Så hvor du har det der. Nå, det ser rigtig nok ud. Snask. Det er godt. Okay, hvor høj var det her, der skulle være? Dobbelt så høj som en hovedbygning. Det vil sige hjem til Jerusalem. Det er højt. Langt. Sikkert. Jerusalem, det er ikke fra Jerusalem. Det er som Jerusalem. Et eller andet. Ej, Det ja. er sent at gøre. Jeg har vist lidt italiensk blod, ellers er det bare helt dansker. Ja. Men Italiener. I can give you Italiano blood. hvad er så højt her, Steff? Er det fint for dig? Eller? I just need to kill an Italiano. Okay. That is interesting indeed. Ja, der er 2 søjler, kan du ikke se dem? Okay, så bliver det så højt hele vejen rundt. Er der noget helt? Jeg ved da, hvornår kan den det? Når han ikke kvæler. Now we are working on the framework. Indeed we are. Og så det minder mig om, vi skal få lavet en tur af serveren på et tidspunkt. En tor. Jeg har snakket om det før, nemlig. Jeg har snakket om det før. Jeg vil gerne vise nogle af mine fede bygninger frem, så... Tjek. Det her, det skal fjernes. Jo så, ikke der. Det der. Nikolaj, du søger dig med. Det må du ikke. Altså, jeg vil faktisk også fjernes der. Se her, hvis vi går op her. Ja, så alt det tag, der I har bygget. Er du blevet til baptist? Nå, nej, jeg er ikke baptist. Kender I en baptist? Jeg kender en bandagist. Er det lige så godt? En hvad for en sidst? Bandagist. Hvad skal jeg bruge det til? Fedt. Achievement. Achievement unlocked. Yep. Nej, du kan, så længe det har noget med dit liv at gøre, så kan du sige achievement unlocked. Altså, jeg er vokset op. I've grown up with the usual. Ved du, jeg kan rigtig godt lide den indstilling. Hvad er det, vi har gjort galt der? Jeg så bare for det var forbundet med bygningen, i stedet for det bare så løst. Vil du også have alt det stone bricks, eller? Nu er matchen simpelthen bare færdig. Sådan skal den stå. For hvis alt det skal være stone bricks, så kommer det godt til at være nogle kedelige væg. Er det ikke det? Ja.
Så vi skal lave den her 3 gange så høj, som den er lige nu. Der. Ja, det er det, der er halvvejs. Altså, det er ikke meget hvorfor godt. fortæller I ikke, hvor mange blocks? Okay, det ser faktisk fint ud. Okay, hvem var det, der satte blocks op der? For det er fandme godt øje imod. Det var mig. Jeg kiggede ikke. Det skal nok Det er være en højere. perfekt i et lobby 3, det der. Jamen, skal det ikke være en højere den øverste af dem, fordi jeg kan det godt. Nej, det skal gå højere. Ja, Alpha Picky kan jeg godt høre. I kan ikke tåle at høre på sådan en perfektionist. Ja, altså jeg er også lidt perfektionist. I hvert fald, det gælder Minecraft-bygninger. Det tror jeg, vi Steffen ved alt om. I was declared perfectionist at a very young age. Den gyldne regel er altid et ulige tal. No doctors would cure me. Jo. Det der bygning ser pænest ud. Det kan du da godt. Ved du hvad? Hvis alle sider har et ulige tal, så kan du godt bygge den kvadrat. Steffen, hvis du bare bygger en firkant, der ligner en trekant, så er det fint. Det er svært. Vi skal bygge sådan en af de der umulige trapper der på et tidspunkt. Ja, netop. Derfor skal vi bygge. Nej, netop. Ja, derfor skal vi bygge den. Vi skal bare bruge nogle pistons. Ja, jeg skal bare blive med at køre i loop og sådan op og ned hele tiden. Så er man det mest forvirret. Nikolaj, hvorfor der huller i sanden? Ja, nej, men det er fordi jeg brugte det til at tælle med. Svin. Hvad nu? Ja, Det er et godt langt fint blok. Den har jeg brugt masser af i kirken. Det gør jeg ikke. Til hvor? Når sådan en majestic indgang. Hvor er du hen? I have a problem. Mm. Så du har den øverste etage af quartz, eller hvad? Okay, så det yderste af quartz. Så du vil have pillars. Så helt øverste er det af quartz. Og så de andre, de her squalls, det der. Okay. Okay. Fedt. Den væk er der før. Det er fordi, vi er for langt væk. Nej, den står lige her. Crab-torsk. Nej, fordi der er det også mørkt. Jeg har sat den til... Nå, nu står den på det, og se nu er det mørkt. Perfekt. Sæt den til 1800. 16. 1800, så bliver den til mørk. Nå, nu blev den hvid. Ja, det er så faktisk okay. Mangler bare stykke lidt detaljer, men det kommer vi jo til. The black should be proud. Hvad? Racist. Men er det så kun det stykke, du har, der er vits? Okay.
Hvad med Black Wool? Gerne med lidt tekstur i, Martin. Mycelium. Og noget, som ikke kommer fra jorden, som sådan. Hvad Jeg har med det. Cobblestone Wall? Jeg har det her, Martin. Hvad med Sponge? Martin, jeg har det her. Kom og kig. Det er godt, det der, Nikolaj. Vi skal bare have en mansion ud af... Ja, noget sådan... Der er kun nogle venner på Zoom. Eller venner i video. Hvad med dem her? Stone slabs. Ton stone slabs. Noget, som passer. Det er de gode, Nikolaj. Bare ikke ton af dem. Okay. Det er jo et sæt. Og ude i kanterne med sådan en kant af dem her, og så et eller andet. Kan vi ikke bruge noget af det der chisels cobblestone eller et eller andet? Chiselstone. Bricks. Jamen der er noget med der er chiselstone eller sådan noget. FS. Du ved godt, du kommer til at se en evighed, sådan som du gør det, Martin. Yes, I know. Her er lidt let til dig. Nej. Hvad nu? Jeg gav dig bare lige en 43. Nå, fedt nok. Der er dobbelt i foran, så det er hurtigere. Ved du, det går meget hurtigere. Er det kun i bunden, der skal være, eller vil du have det? Nej, hele vejen rundt. Okay. Som en frame. Okay, så har jeg gjort det rigtigt. It's frames per second rammer i sekundet. Nej. Hvad skete der lige der? Helvede, Martin. Og så lader jeg bare det der træ stå. Det er godt nok det der. Sådan en regel 3 huller. Ja. Makes great sense. Ja, hvad med at vi bare sætter glas i, så har vi nogle gigantiske vinduer. Det har jeg foreslået. Det skal vi ikke have her. Hvorfor det? Det er meget sjovt. Nej. Yes. Ups, vi må heller ikke bande jo. Nu bliver alle de børnefamilierne sure. Men vi skal bare have det der beep. Nej, det ved jeg godt. Du skal bare sige beep. Jeg siger også bare beach. Det skal være noget virkelig voldsomt indhold, hvis det skal være aldersgrænser over 18. Nej, så Steffen, nu har vi 2 vinduer. Nej, det er fordi han synes åbenbart, at der skal være vinduer overalt. Han kan hjælpe mig. Jeg hjælper dig med gulv, for Martin har vi styr på det der med... Ja, det har jeg. Jeg kunne til at lave rammer. Steff. Don't tell me you're doing something in the... Something you're going to regret. They're just going to rage on us. They're going to rage on us, and you know it. Okay. Jo, det er godt. Okay, så fjerner jeg det. Ja, nu ved jeg, hvordan det ser ud. Det tager bare så lang tid at lave det legit. Nikolaj, du er doven. Så bliver det en kedelig video at se. Hold da kæft, jeg hader dig. Det er altid nok. In which kind? Så er det godt, jeg er en af dem, der er bedst med at bruge Word-editor. Nej. Nikolaj, Stefan, jeg tror, du skal kigge lidt mere på ham. Sådan holde øje med ham. Nej, der sker ikke noget. Shh. Nej, slet ikke. Ja. Ja, jeg er færdig nu.
Det er også gulv, en form for gulv. Det er bare, hvis man går på siden af væggen. Sådan. Hvad, skal jeg lave en trappe et sted? Change of gravity, and you will suddenly be walking on walls. Hvad skal jeg forske trappen med henne? Ude i en af sidehjørnerne, eller? En trappe der, ja. Måske vi skulle bruge et andet materiale end birch. Og vi skal måske også skifte gulvet ovenpå til noget andet end birch, fordi det bliver lidt for... I kan bare bruge et eller andet jo. I kan bruge porcelæn, hvis det hjælper. Mens du kigger væk. Hvad sker der, mens du kigger væk? Så får han sig en kop kaffe. Nej, hvor kigger du hen lige nu? Okay. Mahogany floors. Mahogany floors. Mahogany. Mahogany floors. Mahogany. Kan du ikke finde noget mahogany? Og nu får vi sikkert ekstremt meget med. Han efterligner Shin og... Ja, fuldstændig. Ja, og efterligner Jamies Boy og... Vi siger det bare fordi det er sjovt. It's to keep us alive. It's like drinking a ton of Red Bull. It's like giving birth to a gorilla. It's practically like giving birth to a full-grown gorilla. Exactly. Well, that's You just should what try my... it. It's actually pretty fun. It's pretty furry. Hold da kæft, der er mørkt heroppe. Nej, det er mega lyst. Turn on the light. Okay, så Steff, så har vi en trap. Så går jeg i gang med den næste. Hvad sker der for dig at spænge torches ud over det hele? Ved du hvad? Du kan bare sige til dem, de ikke må gå ind. Eller sæt det på peaceful. Bare sæt sådan en skilt op, der siger mobs not allowed. Man sætter det altid på peaceful, når man sidder og bygger en... eller laver en form for bygningsvideo ting. Steffen, sæt et skilt op, hvor der står mobs not allowed. Oh, det står der for Martins skål. Det er godt. Nå, så nu har vi to fine trapper. Så jeg tror faktisk, at det bliver pænere, bliver sådan lidt... Det går godt nok, det her. Yay. Ja, det er fordi min hals den har det 25 år. Måske skulle lige skifte tekst. Ved du hvad, jeg har sommer og efterår, eller nej, forår og sommer. Jeg er bare glad for, at jeg ikke er allergisk. Det er fedt. Det tror jeg ikke på. Og måske, jeg er vist lidt allergisk over for metaller og sådan noget, men... Pigefnider.
Jeg er allergisk over for pilux. De er så slemme. De er så slemme. Ved du får... Ved du hvad? Nikolaj får Jo, det kan problemer jeg med samleje. Hvad sagde du, Martin? Du får et problem med samleje. Hvorfor nogle gange, Steff? Hvad sker der for den gang her? Jamen, jeg mener... Den er kun 2 bloks høj, jo. Det er normalt. Nej, det er unormalt, den er kun 2 bloks høj. Nej, det normale er den 3. Ja. Er vi happy? Ja, happy. Nej, men jeg er ikke for Iron Man i hvert fald. Det er ikke ham her. Hvorfor er du ikke happy? Så tykker jeg heller ikke. Ved du hvad, det er copyright. Bitch. Nej, det er ikke copyright at nævne noget fra en film. Nå, nej, selvfølgelig nej. Det er bare reklame. Ja. Iron Man 3, gå ind og se den. No dolphins were this movie. YouTube, jo. Yeah. 11 Martins were heard doing this, which you do it. Yep. Er det nu, hvor vi skal bruge kill-kommanden? No. Because suddenly you will lose all your framework. I like... No, you don't. I like train. I like cactus. They pinch me butt. I'm sure they do. Indeed. I'm suddenly more than myself. Okay, Steff, jeg får videre over din tegning lige nu. Hvor stor skal den sti uden for bygningen være? Ja, hvor stor skal den være? 3 blocks, men bygningen er lige blocks, så det kommer ikke til at passe. Nikolaj, husk, der skal være plads til, at den kan udvide sig. Hvis den skal være 4. Hvad? Hvad? Der skal være plads til, at den kan udvide sig. I just told you something. Hvis nu man skal lave en udvidelse af den her bygning, så skal der skal der være plads til det. Nej. What do you think you're doing? Yes, well, you're making a mistake. Yes, you are. Because we need this here. This. And this is the framework. This is Minecraft. Ja, men du mangler så noget jo. Så mangler du... Sådan der, så mangler du det der. Bitch. Eller bitch. Så. Ja, det var. Hvor langt ud skal den så gå? Ja. Jeg prøver at lave den gang til udenfor. Hey Joe. Fint, så laver jeg sidegang. Hvad skal de bestå af? Hvorfor laver vi ikke hvide væg? Fordi at det gør sådan, så det virker lidt mere åbent. Ja. Vi kan bare lade det stå sådan der. Men det må heller ikke være for vidt, fordi så bliver det irriterende at kigge på. Ja, så det må ikke gå godt. Det er jo brun væg. Det er purple og pink. Det er purple og magenta. Det er sgu fint. Bombe i luften. Det skal vi prøve. Bombe i lufthavnen.
Nå. I think was. Fedt. Steff, vi vil ikke vide, hvad du laver i din fritid. Nej, en gag. Mere reklame. Let's go gag. On night gag. Please don't gag. Gaggen. Gaggedy. Jeg kan ikke lære Åh nej, nu har jeg sagt på Fallout i hovedet. Ja, det kan være. Nå, der hvor det var det der grimme dag i start. Okay. Jeg ved godt, hvad det her rum her, det så skal være. Det skal være Mikes rum. Jeg mener, jeg tænker på farverne lidt. Du sagde, du skulle være lilla. Fint. Så det ud dem. Det skal man fortsætte sådan der, så kører det sgu godt. Næsten alle mennesker. Nej, og Jonathan er sgu da heller ikke. It looks like tentacles. Hvor lang tid har vi filmet? En halv mil. Filmning? Million. Halv mil. En bil? En halv mil. En halv mil? Ja. Det ved jeg faktisk ikke. Bare brænde det. Så rød frameworket op. Det er så dejligt pink. Det er dejligt. Det kommer til at se fandme fedt ud, det der. Rigtig retro. Det er rigtig retro. Okay, så bare en farve. Skal det være pink, eller skal det være lilla? det ligner grapefrugt. Det ligner grapefrugt. Ja, helt klart grapefrugt. Det skal vi bare beholde. Ups. Ved du hvad? Den her farve, det bliver rigtig tit brugt på mansions, specielt rulletæpper. Det går ind på, hvad det er for en slags mansion. Nu taler vi om de ældre slags, de klassiske. Definerer klassisk. Ligesom klassisk musik. Hvordan kan du flytte hele Minecraft-serveren ind i stuen? Jeg skal gå hele vejen til Tyskland for at hente serveren.